Hvad så, lige gaming ammunition, det er mig Steffen, og i denne video skal vi simpelthen fortsætte med vores Ajax Amsterdam karriere i FIFA 14. I sidste episode fik vi underskrevet en aftale med Kasper Schmeichel, det er det han hedder, som vi byttede med vores reservemålmand med en TOT på 65, og Kasper Schmeichel har en TOT på 76. Så det var en god byttehandel. Selvfølgelig skulle vi give 3,8 millioner oveni, men det er stadigvæk en formidabel ny underskrevet kontrakt. Så vi fortsætter, hvis jeg ikke tager meget fejl, så er vores næste kamp mod SC Cambuur. Vores egen akademispiller, eller hvad man skal kalde det, Pelle Svartjes, håber på at spille med i næste kamp, så det skal han få lov til. Jeg tror faktisk, ham der Pelle Svartjes, han er den spiller i vores klub med den mindste TOT. Men han må gerne få lov til, det skal også have lov til at spille en gang imellem, det skal han. Vi skal spille på udebane, så vi spiller i sorte udebanedragter mod hjemmebanedragter, gule hjemmebanedragter. Hold og taktik, der skulle vi have Pelle ind. Og vi spiller stadigvæk med en 4-4-2. En offensiv 4-4-2. Hvor er han henne? Åh, han er lige der. 58 TOT. Og ham skal vi have ind i stedet for Hosen. Fordi Fischer, ham spillede vi ikke med sidste gang, mener jeg ikke. Så ham vil gerne have med. Og Kvist, ja, jeg synes det er meget fint med standard opstilling. Måske faktisk skulle vi lige prøve at tage Bjelland ud lige en enkelt gang, og så ind med Densville. Det er ved at være lang tid siden, han har fået lov til at spille Densville. Og Vermeer, som I kan se ud på udskiftninger, og Kasper Schmeichel direkte ind i startopstillingen. Så vi er færdige, og så siger vi, play the fucking game. Og vi er klar med første halvleg på udebane mod SC Cambuur. Og allerede her får vi vores første chance fra Victor Fischer. For helvede, Ajax. Pas på med det der. Bare væk med bolden. Det kan være, at vi får en chance nu. Det kan være. Vi gør sådan der. Ej. Åh. Tæt på igen. Stadigvæk ikke hårdt nok skudt. Så ligger vi den lige til Jesse. Og så skyder han. Og stadigvæk ikke hårdt nok. Første halvleg er gået stadigvæk 0-0. Og vi har ikke leveret særlig gode skud. Det må jeg sige. Så sætter vi i gang på anden halvleg. Nej! Ej! 1-0 til Cambuur. Choker scoret. For helvede, mand. For helvede, mand. Så er det Schöne, der har bolden. Og du skyder lige ind til Svartjes. For helvede. Vi tager indskiftninger og udskiftninger nu efter 62 minutter. Og det står stadigvæk 1-0 til Cambuur. Det er lidt ringe. Så vi tager Svartjes ud. Og så sætter vi Lukas Andersen ind. Sætter vi Andreasen ind. Han har været heldig eller god de sidste to kampe. Så ham sætter vi ind i stedet for De Jong. Og var der mere vi skulle have? Skal vi måske have sættet Redo ind i stedet for? Ej, det skal vi ikke. Det bliver sådan her. Andreasen og Andersen. 81 minutter er spillet. Og Cambuur gør det rigtig, rigtig godt. Hvad med her? Nej. De står pishamrende godt på banen. Og de afleverer rigtig godt til hinanden. Vi har ikke haft særlig mange chancer overhovedet. Så sluttede kampen. Her 1-0 til SC Cambuur. En lidt træls kamp, vil jeg sige. Kampens spiller blev Jesse Rodriguez med sølv 6,7. Ja, men som jeg plejer at sige, når vi har tabt en kamp, det sker jo også til en gang imellem. Så selvom det var 1-0 til et rimelig ringe hold, så er det sådan, det skal være. Så nu har Kasper Schmeichel altså indkasseret sit første mål i sin første kamp. Men sådan det. Ruben Lidjørn, det handler om manglen på spilletid, chef. Pff,
Du skal nok få spilletid, Lidjørn. Nicky Bille, min rolle i klubben. Hold kæft, hvor er I utilfredse alle sammen. Ah, Van Rien, han er ikke utilfreds. Pelle Svartjes, han er heller ikke utilfreds. Det er Nicky Bille og Lidjørn, der er utilfreds. Så den prøver vi at spille med i den her kamp. Så er det blevet søndag, og også den sidste dag i transfervinduet. Og jeg vil lige sige, på den her uge, der er gået nu, der har vi fået en masse bud på Leon Andreasen. Fordi, tro det eller lad være. Nu ved jeg godt, sæsonen den er lige startet, men tro det eller lad være. Leon Andreasen er vores topscorer. Så vi har fået en masse bud på Leon Andreasen, men desværre så har det været sådan en rimelig lortig bud. Han er 31 år og har en TOT på 74, men alligevel... Vi vil gerne beholde ham, og som jeg siger, det har været nogle rimelig lortebude. Så det er der ikke meget at gøre ved. Ham har vi, Leon Andreasen. Det er godt, vi købt ham i tidernes morgen. Men næste kamp er mod NAC Breda. Også en æresdivisionskamp. Og vi skal spille på hjemmebane den her gang. Så må vi se, om vi kan op os fra sidste kamp, hvor vi tabte 1-0. Det er simpelthen... Det er træls og noget. Det kan jeg ikke lide. Men dem vi skulle have inden, det var... Vi skulle have Lidjørn inden. Og hvem var det mere? Det kan jeg ikke engang huske. Det var Nicky Bille. Nicky Bille, ham skulle vi have ind. Ham tager vi ind i stedet for Husen. Fordi jeg har nemlig fået en idé den her gang. Og det er, at Dijon, han har heller ikke været så god eller præsteret særlig meget. I hvert fald i den her sæson. Så derfor, han er jo tidligere angriber, De Jong. Så vi sætter ham op her. Og så sætter vi Fischer hen, hvor Jesse Rodriguez spiller. Og så tager vi Jesse Rodriguez ud i denne kamp. Og vi tager Leon Andreasen ind. Og så tror jeg, det er sådan her, vi gør. Så det ser sådan her ud. Fischer på VM. Bille på HA. De Jong på VA. Og Andreasen tager vi med, fordi han har været pissegod til sidst mange kampe. Så færdig. Og play the fucking game. Så er vi klar med første halvleg af vores hjemmekamp mod NAC Breda. Det var eddermame tæt på. Vi har et hjørnespark. Lad os se, om vi kan score på den. Ja, det kunne vi! Moisander. Min sanden Moisander. Haha, efter 10 minutter. 1-0 til Ajax. Så. Nicky Bille. Gør os stolte. Gør os stolte. Så er første halvleg gået, og det står 1-0 til Ajax. En god begyndelse. Anden halvleg, here we come. Hjørnespark til os. Lad os se, om vi ikke kan score igen på hjørnespark. Det kunne vi jo sidste gang. Nej. Ej, de må ikke få en friløber. Nej. Vi klarer det indtil videre. Så, Lidjørn. Jeg skød selv. Fuck det. Det er lige meget. Prøv bare igen. Vi tager indskiftninger nu efter 62 minutter. Og vi har spillet en nogenlunde kamp. Selvom jeg vil sige, at possession på bolden, det har været nogenlunde omkring 50-50. Men vi tager Kvist ud. Og sætter Poulsen ind. Og tager Billy ud. Og sætter Jesse ind. Og skal vi se, om der kan være plads til Zadato nu? Det kan det godt. Vi tager Fischer ud og ind med Zadato. Og det er sådan, vi gør. Så tæt på, men alligevel så langt fra. Poulsen, det kan du også godt gøre bedre, det der. Yes, man, vi vandt 1-0. Det blev en af de her underlige topkampe, hvor Leon Andreasen ikke scorede.
kampens spiller blev udskiftet William Kvist med 7,8, og lige efter Moisander med 7,7. Det blev til 2 kampe, 1 tabt og 1 vundet. Så tusind tak for at I så med. Vi ses igen i næste video. Hej hej!